Ved du heller ikke helt, hvad alle de her OBS-indstillinger betyder, så har jeg lavet en hurtig gennemgang af basisindstillingerne. Når du går ind i indstillinger, så går du under den, der hedder Output, og her der kan du se dine streaming-indstillinger. Det er blandt andet den, der hedder Bitrate. Det handler om, hvor meget data du egentlig sender ud til Twitch, YouTube, alt efter hvad du bruger til at streame. Den skal gerne være omkring 2500 til 6000 kbps. Og det kommer ind på din internetforbindelse, så rigtig, rigtig godt net, rigtig god upload. Det betyder en højere kbps, og hvis du har et dårligere internet, så skal den hellere være tættere på 2500. Hvis din bitrate er for høj, så kan det resultere i lag, og hvis den er for langsom eller for lav, så kan det resultere i et grynet billede. Så har vi det, der hedder en encoder, og der kan du vælge mellem det, der hedder X264, og det er din CPU, eller NVENC, og det er dit grafikkort. Så alt efter, hvilken af dine dele, der er bedst, så det er det, du skal gå efter at bruge. Hvis du går under den indstilling, som hedder video, der kan du justere både din opløsning og din FPS. Din base resolution, det er det, som din skærm generelt er. Din output resolution, det er jo så det, som dine seere, de kan se. Jeg anbefaler at sætte den på 1920 1080. Udover det, så kan du gå ind og ændre din FPS, som er frames per second, billeder per sekund. 30, det er okay, men 60, det er helt klart mest smooth. Så det kommer så også til at kræve mere af din PC. Under indstillingen audio, der kan du vælge din mikrofon og din lydkilder. Det er jo selvfølgelig vigtigt at huske, at man har valgt den rigtige mikrofon, og man kan justere lydniveauet i mixervinduet ude på hovedskærmen. Der er meget mere nørde, når det kommer til OBS-indstillinger, men det her, det var basis. Hvis I har nogle spørgsmål, eller noget I gerne vil have, jeg dykker mere ned i, så er I velkommen til at smide en kommentar. Og ellers så følg mig for flere content creation tips.